tage initiativet, så jeg kommer ind og få en underhug. Bare pres på, Sammy. Kom så! Nu synes jeg snart, I bryder, ikke? Nej, en single der går over nogle kampe. Fire kampe. Angreb, Sammy. 130 kampe. Ja, det er ikke godt, der. Vand. Det er skønt. Ja, det er skønt.